lærer, han er 2,5 meter høj, han er en meter over skulderen, han er hård mellem tænderne, og så spiser han børn. Det er i hvert fald det, man hører ude i byen. Så vil jeg sige, at det med børnene, det passer ikke. Der er værvekampagne på Høvelte Kaserne. Det er jægerkorpset, der er på besøg. Unge mænd kan, når de har aftjent deres værnepligt, søge ind til jægerkorpset. Der er hvert år ca. 100, der på baggrund af en ansøgning bliver vurderet. Men det er kun en tredjedel af dem, der får chancen for at komme på aspirantkurset. Hver eneste dag blev vi bombarderet med en masse rygter og en masse myter om, hvad jægerkorpset er. Jægerkorpset, det er hærens eliteenhed. Vi er en lille specialenhed, der bor på flyvestation Aalborg. Vi er ca. 60 jæger. Vi er udrustet og uddannet til at løse en masse specialopgaver, både i krig og i fred. Og det er ikke nogen hemmelighed, at vi er en del af det danske antiterrorberedskab. Sammen med politiet skal vi løse terroropgaver, hvis de kommer her til Danmark. Og det eneste, jeg vil sige til det, det er, at det er vi bare skide gode til. En jæger, han har selvtillid. Han er til at stole på. Han kan arbejde selvstændigt. Og han kan presse sig selv til det helt vanvittige yderste. Det vil sige, at han kender sig selv. Hvis ikke man kender sig selv, så kan man dø af det. Netop også derfor vil vi være rimelig hårde ved jer, når I kommer op. De er der kommer op. Er du nervøs? Ja. Så hvordan kommer det til at gå? Godt. Der er nogle kvalifikationer heroppe, som man ikke finder andre steder i Danmark. Og det er derfor, jeg kommer. Ja, det er i orden. Du ved, hvor det henne er. Jægerkorpset. Hvorfor vil du gerne være jæger? Det er nok sådan noget, man sådan har gået og drømt lidt om. En drengedrøm eller sådan noget. Hvis man kunne gå hen og blive jægersoldat, så jeg føler, at det vil være en sejr for mig selv, og også min personlighed. Hvordan tror du, det bliver? Hårdt. Helt sikkert. På hvilken måde? På alle måder. Både fysisk og psykisk. Altså, man bliver kørt virkelig ud, tror jeg. Jeg kender en del til det. Så jeg forventer, at jeg står her om 16 uger med et stort smil på læben. Tæerne. Du får lige en mere. Kom nu, bryd tænderne sammen. Helt op. Den tæller ikke, den der. Okay, nej, du kom til 3. Kom nu, fortsæt nu. Kom nu. Helt ned og røm rundt. Ikke hold pause i cirklen. Ikke noget.
Nu vil jeg ikke have mere. Stopper du? Og du er godt selv klar over det, at du har 12 måneder, og du har ikke bestået. Du mangler nogle øvelser, som du ikke har kunnet lave. Nej. Okay. Dumpe det træningstidsen på en år. Klokken 14 står I klar over ved kursuskontoret, og så ordner vi hjemsendelsen med tredje anden. Hvad vil I være? Ja, yeah, det er sandt! Tak. Anden træning. Værsgo. Ja, så er det. Jo, vi skal synge en sang. Og hvad tror du nu? Nej. Okay. Men det kommer. Der er 72 unge, der frivilligt har søgt kurset. 37 er udvalgt, og de første er allerede faldet fra. For at presse det mest muligt, både fysisk og psykisk, får aspiranterne aldrig at vide, hvad der skal ske. Kurset har været i gang i 24 timer. Der er 16 uger igen. Vi ses, han. Sætter 25 aspiranter alt. Eller er I retstilling, ikke, Hedegaard? Prøv igen. Vi ses, han. Sætter 25. Vel tak. Når I sidder på lastbilen, ikke? Det er ikke min tid, når I skal køre fast. 2 minutter! Du er ikke med igen. Så får støvlerne på nu. Og så bliver der nødt til at løbe hjem. Her er kun rundt, der bliver der næste sted. 1 minut! Resten herovre, sidder! Kører! Selvom aspiranterne indimellem er overladt til sig selv på kasernen, er det ikke tilladt at gå. Al bevægelse udendørs skal foregå i løb. Det er en anden metode, jægerne bruger til at opretholde det konstante pres. Det hele skal ende med, at de bedste står tilbage efter 16 uger. Og det er meget få. En patruljesoldat uden kompas, han er ikke meget begyndt. Han kan selvfølgelig nogle ting med hensyn til primitiv orientering, men kompasset det er altså guld. Alting, som vi har, det er guld. Vi slæver så lidt som muligt med, alle os, som sidder her, hver gang vi er ude og opererer. Og de ting, vi har med, har vi brug for. Og det er så nemt at have styr på sine ting. Så hvorfor ikke gøre det? Ja, og det vil selvfølgelig også komme til at prøve. Dem af jer, der når så langt, men det er sikkert ikke ret mange af jer. Kan jeg se på det hele? Kan I holde varmen? Ja. 16, 2, 16, 3, 16, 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 ja, har nu været op til en lille prøve herovre, hvor det var rimelig let at knop. Så jeg vil nu bede
alle de personer, som synes, de har lavet en dårlig prøve om at træde skridt frem. Godt. Lad blive derude i vandet. Det her, det kan man lære noget af, og det kalder man selverkendelse. Er der noget, man er dårlig til, og man erkender det, så se det fra den positive side. Nogen er meldt fra? Nej, jeg er overset! Nogen er meldt fra? Nej, jeg er overset! Friske. Jeg vil have overset! Hvor er han høj? Jeg vil have overset! Hvor er han høj? Jeg vil have overset! Sidste mand er over ved en kyl. Det, jeg skal have vide af dig, det er, om du følger tjenesten i dag og tager til læge i morgen tidlig og frem til at se på det, eller du mener, at det er nok på den gang. Det er dig, der skal tage den afgørelse. Jeg kan ikke gå. Du kan ikke gå, mener. Og det vil sige, jeg skal have det helt klart for dig, som jeg sagde til dig i morgen. Ja. Og det er, at du siger, at du melder fra. Det er klar. Og det er det, du gør nu. Det gør jeg. Godt. I nat bliver det ikke nemmere, end det har været. Så folk skal altså alvorligt overveje, hvad det er for noget, det her. Og så kan man endnu nå i dag at sige, okay, jeg har nok bidt over for stor en kage her. Jeg vælger at se fra. Det bliver ikke nemmere i nat. Når jeg så har sagt det, så gælder selvfølgelig alt det andet, som jeg sagde stadigvæk, at hen på den anden side, for dem, der har viljen og evnen, der er græsset grønt. Er der nogen, der vælger at gå fra nu? Det lyder godt. Dagens opgave er to orienteringsløb. Aspiranterne ved ikke, hvor lange løben er, og de kender heller ikke tiden. Løbet skal gennemføres hurtigst muligt. Jo hurtigere de er tilbage, jo mere hvile får de, og jo bedre bliver de i stand til at gennemføre den næste opgave. Også her er Jægerkorpsets mål at finde netop de aspiranter, der i alle de situationer, de udsættes for, bevare roen og overblikket. Du kan godt klippe herop. Jeg har lavet en fejl. Ja, du har lavet mange fejl, kan jeg sige. Ja, det har jeg. Fordi jeg skal jeg lige have en forklaring på. Jeg klipper selvfølgelig nummer 5. Du har klippet de numre der? Ja, det har jeg.
Og det fandt jeg ud af, da jeg kom til nummer 12 der. Er du færdig? Men ved du hvad? Prøv at vi se, om vi ikke kan finde ud af det. Men det må jeg lægge om, hvis det er. Det er dit kontrolnummer. For at finde ud af, om du står ved den rigtige post. Ja, det er klart. Rigt? Det er lidt svært. Så nu forløb, så tager du lige 20 afstrækninger for at klippe forkert. Det er op i vognen. Samtidig med, at du råber, at jeg skal huske min kontrolnummer. Udenfor? Ja. Høj, klar og tydelig, så de andre også kan høre, hvor jeg snukker dig. Jeg skal huske mine kontrolklip. Men det var da ikke så godt, Poulsen. Hvad så? Hvad skal vi så gøre? Du er nødt til at gennemføre. Hvad så? Skal vi tage en beslutning? Er du klar til at løbe natløb? Ja. Ja. Er du klar til at løbe natløb? Om en halv time. Ja. Jeg skal have svar af dig, om du er klar til at løbe natløb. Det er du. Nu skal du sige din mening, Poulsen. Er du klar til at løbe natløb? Ja eller nej? Ja. Godt. Poulsen, du holder. Du løber på nogle dårlige tider, og det tror jeg godt, du klarer. Så vi gør det ikke nej nu, at vi lægger dig i en sovepose. Så holder du her. Og i morgen kl. 8, så er du over på pusten. Ja. Det er det. Den her bil, Poulsen. Der går du ind, lægger den og skifter tøj, så du har et tørt tøj på. Og går i posen, og så bliver du der. Ikke det. Hvad er den der? Lige der. Den der. Ja. Poulsen kommer ikke mere. Spørgsmål. Poulsen! Ui, hvor satan. Så retter man sig op, når man siger det. Hvad hedder det så? Poulsen. Godt. Hvad er det for to mænd, vi har derovre? Hvad er det for en påklædning? Melder de far? Ja. Hvad er årsagen? Brugerne er for dårlig orienteringsmulighed. Godt skærmet. Nå, det er ikke godt. Hvad siger du? Det er samme sin interessant. Ellers nogen skal vanker. Andre, der vil melde fra. Er moralen ikke høj? Det vil jeg sige sandt! Så får du også smil på læben. Tak, sin interessant! Tak, sin interessant! Ja, sin chat. Gå ind og få den fjernet derfra. Væk. Nu! Vent! Åbn døren. Nu er der altså frygt på hovedet, jeg har aldrig oplevet det lige. Nu er du for lov til at bo alene, Bertelsen.
Skal din taske stå inde i skabet, du har masser af plads. Jamen. Der får det så ordentligt ud. Jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal gøre ved. Det er jo frygteligt. Nu får du simpelthen 2 minutter til at rydde op i. Ja. Og så kan du høre hen igen. Og det skal jeg altså have far på, og det er bare nu. Ja. Skynd dig. Tak for det, selv. Kommer fra den fagre kyst, hvor paradiset lå. Den bringer lys og liv og lyst til store og til små. Vi har snakket om vigtigheden ved at skynde sig, når man ved, at det begynder at brænde på. I en operativ situation, hvor man skal nå eksempelvis et helikopterpivot. Og en helikopter, som kun kommer én gang. Vi har valgt at sige, at vi bruger den her fredag morgen til at træne de her ting i. Der er 2 muligheder. Hvis man tager den her vej, så er der 3 kilometer. Hvis man tager den her vej, så er der 6 kilometer. Og det er velfrit, hvad man gør. Regel nummer 1. Hjem så hurtigt som muligt. Regel nummer 2. I skal igennem hovedvagten. Regel nummer 3. I skal komme hjem ved egen hjælp. Det er de 3 regler, der er. Okay. Mit ur, det er på plads. Ingen spørgsmål. Klar. Go! Når vi er ude på sådan en tur, som vi har været her i nat, vi får ikke ondt af jer, fordi I ser træt ud. Så kan I lige så godt smile og være glade. Og sige god aften, eller god dag, eller hvornår man nu kommer på døgnet. Og så ser ud som om, man nyder at være der, i stedet for at I nogle gange ligner en helt kat, når I kommer. Det er lidt med jeres holdninger. Vis I vil. I skal ikke komme der og ligne sådan en, der skulle være taget hjem. Men. I skal opbygge jer selv. Det er så vise lavt, at dem, der ikke forstår at udnytte tiden ordentligt, de får ikke så meget hvile som de andre. Det vil sige, at de bliver ikke genopbygget som de andre. Altså er man på vej ned ad slisken. Den, der finder ud af at skynde sig op til målet, komme i sin pose, få hvilet og tørre sig, han får søvn, og han er klar igen. Som jeg viste jer den første dag, så er vores mål at få så mange jægere ud af jer som muligt. Det vil sige egnede jægere. Og det er kun jer, der kan vise det. Det bliver ikke nemmere, men det, der er vigtigst, det er, at I vil. Men spørgsmålet er, om I vil. Godt. Er moralen høj? Det vil jeg, som jeg er med! Vil I være jæger? Det vil jeg, som jeg er med! Aspirantkurset har nu varet i 8 uger. De 12 aspiranter, der er tilbage, er i gang med en 2 ugers øvelse, hvor de skal igennem endnu flere prøvelser. Men for 25 er det slut. De er enten blevet sendt hjem eller har givet op. Formålet med øvelsen er blandt andet at lære aspiranterne at kunne bevæge sig i fjendtligt område, uden at blive taget til fange. De skal inden for det næste døgn nå frem til lufthavnen i Kao. For at gøre øvelsen så realistisk som muligt og lægge det maksimale pres på aspiranterne, deltager Hunter Force, en engelsk special eftersøgningsstyrke, der blandt andet opererer i Nordirland. Name? Jens Nielsen. What? Jens Nielsen. Louder. Jens Nielsen. Name. Jens Nielsen. Name. Jens Nielsen. Name. Jens Nielsen. Name. Name. Jens Nielsen. Name. Jens Nielsen. Unit. What unit are you with? Aspiranterne må, når de er taget til fange, kun opgive navn, nummer og rang. Det er Hunter Forces opgave at forsøge at stresse aspiranterne, så de kommer til at tale over sig. Get up. Get up. You know the position. Kneel.
Sit down. You know the position. Head up. Yeah. Head up. Neil. Straight. Straight. Head up. Yeah. Put off. 50 feet. Put off. What's your name? Ormstop. What's your name? Ormstop. Name. Ormstop. Name. Ormstop. Rank. Sergeant. Rank. Off. Sergeant. Rank. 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 Sergeant. Unit. Get up. You can't tell me. You can't or won't. Get up. We know you're going to the airport. René has told us everything. We know about the airport, Peter. Tell us and then you can go. Is it the airport tonight? We know about the airport, so you might as well tell us, Peter. Where are you going now, Peter? Down. You go back for interrogation. Now it is torture time. And you will talk. Head up, Peter. Bjorn Rasmussen, Sergeant. What is the name you've been told to remember? Green Jackets. Louder. Green Jackets. Hands on your head. Get your hands on your head. Quickly. Quickly. Unless you want to go back to Aalborg for interrogation. You have 3 minutes. 3 minutes to get your kit and disappear. Go now! Quickly! Quickly, go! Quickly, go! What do they mean? Go! You have 2.5 minutes before you go to Aalborg! Quickly, you have 1 minute! Quickly! Otherwise you will go to Aalborg! Quickly! 30 seconds! 29! 28! 27! 26! 25! 24! 23! 4! Hurry up, Jens Nielsen! We caught him, Rasmussen. Okay. Then he had 2 Bergens. We let him go with his Bergen, and we had 1 Bergen, which I think must be this Bergen. Yeah, but and the man who was with this Bergen, yeah, he's come, came back. Yeah. We fired at him, but he ran off. We couldn't catch him. He'll be killed tonight. He'll be killed tonight. He will be. Yeah, both his sleeping bag and his carpet. He'll be sorry. Så til ære for jer, og kun for jer, indsatte vi hunter for os, hvor vi ikke ville have indsat dem. Og de var effektive. Ja. Ja, det er sådan. Så kan de vurdere, hvad I fik ud af det. Da jeg så skuffer os. Nej. Det betalte jeg også for. Undervejs gennemgår jægerne de forrige dages øvelser for at finde ud af, om aspiranterne har lært noget af den. Også den mistede rygsæk, som instruktøren har haft i 2 døgn, kommer man ind på. Hvem blev taget? Per Rune Estik blev. Jeg har mistet rygsækken, hvor jeg var ikke kommet på at tæmme. De sad på rygsækken. Og jeg sad du på rygsækken? Nej, det gør de. Inden, så jeg var ikke rigtig kommet vand igen. Hvorfor var du ikke ved rygsækken? Fordi jeg var gået ned, fordi jeg ikke forstår, at de andre blev af. Så gik jeg ned, de sidder nok i, ved vejtid lige før, fordi det var, det var blevet tvivl. Gik jeg ned til vejtid. Og så hørte jeg det skød op bagved. Derop. Så, altså, gik jeg op for at se, hvad der skete der bagom. Og så havde de fat i PB. Så kunne jeg ikke rigtig gøre noget der.
kører noget langsommere den anden vej. Det er også meget sumt derude. Er du med for? Nej. Du er kun halvt færdig. Ja, det ligger ikke. Godt. Vi slår platter kronen igen. Du er en uheldig mand. Jeg ved, hvor god. Jeg skal ikke tænke på hjemme, Stemme. Kronen, så bestemmer jeg, hvor langt du skal. Platten, så bestemmer du, hvor langt du skal ned ad bakken. Platten, det bestemmer jeg. Ja. Bare lad den falde ned på jorden. Det var synd. Ned i bunden, op igen. Ned til græsset. Lige ned, så jeg kan se dig helt ned i bunden her. To aspiranter, Bertelsen og Vimmerslev, har undervejs været inde på en gård og fået mad. Det er blevet opdaget af instruktørerne. Straffen falder med det samme. Mens de andre hviler, skal de to op og ned ad bakken. Rygsækken vejer 30 kilo. 15 minutter til Vimmerslev. Det er 2 minutter hurtigere, end det var derovre. Så er det gået for langsomt derovre. Jeg bliver nødt til at hjælpe ham på vejret over. Det er fordi, du har hjulpet ham? Ja. Godt. Så er vi halvvejen med Vimmerslev. Er du med fra? Med alle fra. Ja, vi slår platter kronen igen. Jeg holder på kronen. Og du har platten. Det er dernede, hvis jeg vinder. Du bestemmer selv, hvor langt du skal ned, hvis du vinder. Jeg har kronen. Godt. Hvor langt vil du ned? Ikke særlig langt. Se mig selv. Men nu så er vi færdige. Jeg vil håbe så. Frem med det i kort. Se det hus der. Hurtigst muligt derop. Ja. Og har 18 minutter. Max. Og så tager vi turen en gang mere. Ja. Hurtigst muligt der. Kom nu afsted. Hej, Tap Bertelsen. Er du meldt fra? Nej. Du kommer ind i huset, der er varme. Nu kører vi dig til Aalborg. Jeg er ikke meldt fra. Jeg er stolt over det, I har gjort. Nej. Overhovedet ikke. Synes I, er nogle klamhuggere? Vi stod der ikke en skid på jer nu.
Jeg starter med en af de første uger at fortælle jer, at det drejer sig om, det er, at vi kan stole på hinanden. Vi er afhængige af hinanden. I har svaret på, hvem der skulle kunne stole på jer. Fremover er der ikke én eneste, der vil stole på jer, når I laver sådan noget. Der er ingen af os, der stoler på jer. Så nu skal I til at bygge det op igen. Hvad? Det, jeg har lavet indtil nu, det er visket af tavlen. Men vi har det stadigvæk herom. Næste gang, så får I ikke de 20% chance for at slippe igen, som I har her. I ikke engang skal tænke på at snyde. Jeg fortalte jer i morges, jeg skal bare have en mistanke om, I har gjort det. Så ryger I de luk hjem. Jeg gider ikke se det. Ja. Tag jeres udrustning på, tilbage til patruljen og klar til i aften. Og så Palle, mangler du noget? Næh. Jo, den der. Det var godt brug. Så du godt bruge den? Ja, det kunne jeg. Har du manglet? Ja, jeg har noget andet sidst. Hvad mangler du fra? Hvad? Hvad er du mest mangler fra? Sovebrusen. Sovebrusen? Og strømper. Strømper er nok det vist. Vil du have det igen? Ja. Hvad skal jeg have på den? Må jeg gå rundt på den i nogle dage? Ja. Hvad fanden? Vi skal have noget at bytte med. Hvad har fanden her i? Skal jeg have dåsen her derinde? Jeg har dåsen. Hvad har jeg? Jeg har ikke ramme også. Men jeg har et eller andet. Hvad fanden? Du får robrød. Nej, det er sgu. Jo, jeg får robrød, Palle. Det er jo en god idé. Eller skal jeg tage rygsækken ind? Nej. Ja. Det ser jeg godt ud, Palle. Ja, ro. Jamen, det er kun robrød. Jeg får lige den der, Palle. Kom bare med den. Ja, så tager jeg rygsækken igen. Nu kan du vælge. Må jeg tage en tandbørst? Kom med. Jeg har virkelig brug en tandbørst. Du kan ikke bruge en tandbørst. Du lærer at bruge Harpiks. Du havde mistet under alle omstændigheder, ikke? Det er en god handel, du har gjort. Er det har vagten? Ja. Der er ikke nogen, der svarer her. Kom nu, ham. Hvem har vagten? Palle? Ja? Er der styr på det? Ja. Hvem har vagten? Det er Bertelsen. Bertelsen? Ja. Vågn op. Du har vagten. Det skal jeg sådan rundt. Hvorfor ligger I sover alle sammen? Bertelsen, det var da, jeg havde vagten. Ja, der skal gå på turnus. Hvem var den sidste dag? Kan jeg vide her? Du blev sagt, du skulle have vagten. Ja. Hvad? Du blev sagt, du skulle have vagten. Bertelsen, alle sammen lå og sov, da jeg kom her. Og jeg har fået at vide af din patruljefører, det var dig, der havde vagten. Det er alvorligt. Jeg ved ikke, om man synes, det var sjovt, det jeg sagde i går. Men der er nogen, som ikke stoler en skid på her på kurset. Må lige sende hånd i vejret. Godt. Der er en, der er sovet på vagt. Det er noget af det værste forseelse, man kan lave som patruljemand. Det vil vi simpelthen ikke se. Hvis vi andre skal kan sove, slappe af, have det godt, så er vi nødt til at stole 100% på ham, der står derude. Ellers kan vi ikke sove og hvile. Bertelsen, du går ned og pakker din rygsæk. Og bliver dernede. Afgang. Jeg kommer ned til dig senere.
godt, Bertelsen. Det der er sket nu, du er afgået fra kursus. Du vil nu blive transporteret andet sted hen. Du kan udlevere noget mad at spise. Og sover indtil i morgen tidlig, og bliver transporteret tilbage til Aalborg. I er nu 11 mand på kursus. Og jeg er skide træt af jer også. Det drejer sig om, når man er afsted her. Teamwork, det gælder om at hjælpe hinanden. I har selv peget på, hvem I forventer, der vil hjælpe jer. Der er to mennesker her, der i hvert fald skuffer ham, der er taget hjem. Der har ikke været en skid hjælper hen for jer. I ved, der er to, der har fået en røvfuld for at lave noget, de ikke skulle. Og alligevel, så er der ikke nogen, der hjælper ham. Det kan godt være, I har ment det samme om ham, som vi nu gør. At ham vi ikke samle på. Men så halvdelen har også sagt, at de vil gøre opmærksom på det. Se nu og hjælp hinanden. I er down-perioder, og I er op en gang imellem. Min far. Hvorfor er det? Fordi jeg vil ikke mere. Det er slut. Du vil ikke mere? Ja. Hvorfor ikke? Det... Hvor? Modet er væk. Og viljen er væk. Du kunne godt, hvis du ville. Nej, jeg tror ikke. Hvor? Du tror ikke på dig selv længere? De andre har fået en skideballe, fordi jeg synes ikke, at de har hjulpet dig. Ja. Efter dig og Vimmerslev, vi fik den første uge der, ja, der er vi alle sammen klar over, at I er nede. Ja. Og jeg kan godt se herinde, hvem det er, at du har forventet din hjælp fra. Fordi det har du svaret på tidligere. Synes du, du har fået den? Jeg har fået fra den ene af dem. Ja. Men ellers så... Det er der, man skal finde ud af det. At, ja. Og du måske have fået mere hjælp, hvis du har været mere åben. Givet udtryk for, at i stedet for at bide lignende dig selv og så køre ned, giver udtryk for det, at du har skulle slidt ned til anklerne. Det ved vi. Det var jeg sgu. Jamen det er jeg ikke spurgt i tvivl om. Det er også det, der var meningen med det. Ja. Du har lavet noget, som I absolut ikke skulle lave, og I burde have været sendt hjem på. Jamen det er rigtig nok. Lær det, du har fået her. Lad være at tage det som nederne af. Jamen, det er ikke rigtigt. Brug det. Du har lært utrolig mange ting, også om dig selv. Ja. Det er sgu det vigtigste, du skal bruge her. De resterende 10 aspiranter fortsætter øvelsen. De ved ikke, at Hunter Force har opdaget dem og venter på den anden side af søen.
Kim, look to me. Look at me. You are now going to identify your equipment. Bandage. First aid. Your underwear on. The mat that you were using last night. Underwear off. Put those on. Hunter Force er forsvundet, uden at aspiranterne ved det. Denne gang er de blevet holdt fanget i 6 timer. Det er længe siden, de har fået noget at spise, og det er længe siden, de har fået lov til at sove. Jægerne har lagt en seddel i den uniform, de lige er blevet iført. Her står angivet det sted, de skal gå til, når de slipper fri. Kæft, hvad er du ude at sidde hjemme hen ad en banearm? Det sidste længden nu. Det tænker jeg. Det, hvad? Hvad siger du? Til sidst mand, når man er hen ad. Hold kæft, hvad er der? En snak på skulder. Det kan slet ikke lade sig gøre, men det... Jeg var satan nede med hårdt. Og det er, når man skulle sidde nede på gulvet, så sidder han forop og uden at holde ved benene. Ja. Det var kraftedeme og slemt. Nej, det er næsten det er den værste at sidde i hugstilling, og så hænderne om bag nakken. Ja. Ja, det var, hvor man var ned på knæene, og så skulle man hele vejen ned bagi. Okay. Jeg synes bare, det der folde benene der, jeg også kunne sidde på dem. Ja, så skulle jeg, altså til knæ, så folde benene, ikke? Fik jeg krampe i med en læg. Skulle jeg rejse mig op, det kunne jeg bare ikke. Jeg skulle bare rundt med det samme, med at prøve at rejse mig op. Så er du sådan på krampe? Ja, men jeg gjorde det i 5-7 tid. Det var kraftigt nu. Volke, ja? Jeg har lige fået en gave fra hans tørpulje. Den må du finde ud af, hvad vi skal have gjort den. Denne her? Yes. Kristen. Pluk den, så hjælper du den.
Så laver du overfrakke her. Det hele er godt. Så laver vi overfrakke af den. Så med mading til fisk. Hvad fanden gør vi sådan en lille mønster? Vil du æde den her? Nej. Nej, jeg siger ikke, jeg vil. Vil du kat? Jeg fandme ikke, hvordan jeg æder den her. Så skal du ud af her mange af dem. Det er en sørgelig lille fyr. Men at sidde herude og kigge lidt ud over søen og lytte til fuglesangen og lavbedykkerne letter derude, og så have det godt med sig selv, det er en fin ting. Så kommer roen over en. Så kommer harmonien. Jeg vil gerne understrege igen, at det, I skal køre igennem på, fordi I er jo langt fra færdige nu. Det, I skal køre resten af turen på, det er de positive tanker. Og hvis man har passeret halvvejs, så er man rigtig godt undervejs. Halvvejs, så kan man også gøre det fuldtid. Hvis man kan klare halvdelen, så kan man klare det hele. Det har altid været en teori, jeg har holdt mig til. Når det ikke er så sjovt, så er det, at I skal tænke positivt og konstruktivt. Ellers så går det bare ikke. Men det tror jeg, I alle sammen er klar over. Mange af jer har været klar over det hele tiden. Nogle få af jer har skulle erkende det først fra en gård. Der er lærermøde. Under hele kurset mødes instruktørerne jævnligt og vurderer de tilbageværende elever. På bordet ligger blandt andet et spørgeskema, hvor aspiranterne skriftligt er blevet bedt om at vurdere hinanden. Den anden, der kan være interessant at kigge på, det er, at de hver især udpeger tre, som skal afgå fra kursus. Mm-hmm. Det var det i hvert fald nogen, der er lidt svært ved at svare på. Det bruger de så ikke om. Det gør de. Molke, han mente, det var... Om det var relevant mere, så er jeg også til dem, at der er kun halvdelen af jer tilbage, når vi er færdige. Så det er relevant endnu. Forstod han selv? Ja. Det forstod han helt klart. Han satte sig ned på papiret, så skrev han tre navne på. Der er mange, der peger på Hansen og P.B. Rasmussen. Ja. Det bekræfter i hvert fald øjentjener-syndromen. Ja. Det er nemlig det, at han trækker måske ikke på hamlen, når vi ikke er. Mm. Ja. Men når vi er der, så kan han godt komme med sin bemærkning. Det er godt, at vi skal prøve at gemme os bag træerne og kigge lidt på dem gange. Ja. De andre spørgsmål, dem har jeg kigget, det har været bare nogle tidspunkter, hvor de har været presset, og hvordan de oplever forskellige ting derude. Og jeg synes lige, vi skal have med, at jeg har sagt til dem, at de egentlig har bestået patruljetjeneste alle sammen. Alle dem, der er her nu, det er dem, der er gode nok til patruljetjeneste. Og de har fået lidt fremover, så kigger vi mere på mennesket bagved. Og det vil sige, at den får lige en tand mere med tommelskruen fra på mandag. Hvad? 26? 25,5? 25,5. Eksklusive vand og våben. Du har ikke vand i? Hold her, forstår jeg ikke. Kæft, har du aldrig vand i går? Nej, det er i morgen. Du har ikke tid? Nej, det er fik vi. Jeg fatter ikke. Okay, det er ekstra sko. Jeg hørte ikke, det var 22, ikke? Men jeg har fået en 6 kilo sandsæk i. Og så var det 22? Nej, så var det 28 med vand. Der er kun en af aspiranterne, der har overskæg. Da instruktørerne mener, at alle aspiranterne skal ligne hinanden, er de blevet stillet over for et valg. Enten fjerner han sit, eller også maler de øvrige sig. Vil I ikke sige, at det har vi altid lært? Bare, at det er med basis. Amigo. Drag. Trop. Ret.
Morgen på Møllerland. Jeg melder, hvis det er syv aspirant alt. Ja tak. Tror jeg. Kursus, rør! Godmorgen! Godmorgen, premierløjtnant! Er vi friske? Jeg ved det, premierløjtnant! Jeg kan se, at vi har anlagt overske. Jeg ved det, premierløjtnant! Hvorfor vi gjorde det, Hedegaard? Så vi er ens, præmierløjtnant. Fint. Det klæder dig, Molke. Tak, premierløjtnant. Har du haft en god uge? Hvad siger du? Det er størst, det klæder de andre, når man ser dem. Det ligner mig, de fleste af dem. Det håber jeg ikke. Jeg håber sgu ikke, de kommer her. Haft en god uge. Velkommen. Hvor lang tid har vi igen? 7 dage, premierløjtnant. Hvor mange er jeg? 7 dage, premierløjtnant. Hvad skal vi lave i dag? Gå, premierløjtnant. Skal I gå? Og I skal gå hurtigt i dag. Det har jeg lidt svært ved. Var der spørgsmål med hensyn til pakning? Ja, så hører vi som myggebalser med. Ja. Og net. Myggenet. Og så vil jeg høre, om jeg må aflægge det her, når jeg går. Hvorfor det? Er du ikke tilpas med det? Nej. Har du fortjent det? Ja, jeg gjorde fortjent. Ikke umæssig dårlighed, men min lysken, den svigtede. Svigtede? Ja. Gør den også det i dag? Nej, det gør den ikke i dag. Altså i morgen? Det gør den ikke i morgen. Du tager den der, når I går i dag. Gå nu ud som de andre, og så klæder om derude, og så kommer jeg ud bagefter. Godt. Yes. Og når I er helt nøje, når I går ud til jeres futtøj, så løfter I armene op. Drejer dem omkring. Ja. Ja. Molte, rul lidt i jorden der. Hvad har du der? Det er nogle penge, jeg har glemt at tage ud af lommen. Jeg har glemt at melde det inde. Jeg har ikke set, vi er med, fordi vi er nede og købe morgenmad i morges. Hvorfor står du og graver det ned? Fordi jeg vil smide væk. Det er en godt, Molte. Nej, det vil jeg godt. Er der flere ting i den uge, som du når at kontrollere? Nej. Det er et forsøg på at snyde. Er du enig? Og det er ikke forsøg på at snyde. Hvorfor graver du den så ned? Hvorfor siger du, at du har penge? Fordi jeg havde glemt at melde det. Og hvad så? Ja, så vil jeg bare grave dem ned, og så vil jeg lade det gå over på det. Er det forsøg på at snyde? Nej. Det mener du, der? Nej. Det mener jeg, der. Nej. Det er smart at snyde. Det er rigtig dumt at blive opdaget. Du ved ikke, hvor de kom fra? Det er simpelthen det er nogen, jeg har glemt at tage ud et eller andet sted fra. Du har lige stået og lukket din overlevelsesæske frem. Må jeg ikke? Du har lige lukket din overlevelsesæske op. Kan jeg ligge der i? Der lå de. Ja, men det... Det er jo ikke tilfældigt, de kom der i. Hvorfor? Det er jo ikke tilfældigt, de kom der i. Jo, jeg er ikke klar over, at... eller jeg tænkte ikke over, at de lå der. Der er lige nøjagtigt 10 kuglemagnyler her i bare. Ja. Hvad har jeg sagt med piller? Vi må ikke have nogen med. Hvad sagde jeg så bagefter? Sidste gang, jeg tog en piller. Hvad sagde jeg? Det er jeg ikke lige klar over. Men det der, jeg var ikke klar over, den der overlevelse. Jeg er en... fuldstændig ligeglad. Jeg har sagt, at I ikke skal have piller med. Ja, men det var hvis du hugger de her 10 i dig, og jeg giver dig nogle dage udover, så er du færdig, mand. Det var ikke meningen, jeg skulle have dem med. Det var fordi, jeg var klar over, at de lå der. Jeg gider ikke høre mere. Det er snyd, at tage dem her med. Har du nogen til 1000? Nej, ikke noget særligt. Godt! Vi fandt jo et par stumper her. Vi starter med dig, Molke. 30 kroner. Ja. Hvad er kiloprisen på sten? Det vil jeg ikke have oversendt.
Hvad med 10 kroner kilo? Det er rimeligt nok. Skal jeg finde dem, eller vil du? Jeg har ikke så godt røg imod. Nej, jeg skal nok finde. Hvor meget er der i sådan en pille her? Det er du klar over. Det er vel 10 gram. 10 gram. Hvor lang tid virker sådan en pille? Det er heller ikke klar over. Det er ikke klar over. Ja. Det vil sige, du har altså bragt noget med, som du ikke ved en skid om. Ja, men jeg har ikke åbenlyst prøvet på at omgås reglerne. Fordi... Ja, jeg vil tro, der er. Jeg tror ikke, det kan passe med et. Sådan to piller her, det gør, at du kan slæbe et ekstra kilo. Jo. Det tror jeg faktisk, det er. Hvor mange skal du så have med? Det, jeg ved ikke, hvor mange der er det. Til dem. Det er 10. Det er 10. Hvor mange kilo er det? 5 kilo. Find det. Søndagens program er 50 km march. Det har aspiranterne også gået lørdag, men i dag skal marchen gennemføres på 10 timer. Det er en time hurtigere end dagen før, og da de allerede har brugt 40 minutter af deres marchtid til at pakke deres rygsæk efter ransagningen, er de fra starten under pres. Kort tid efter splittes de 7 op i 2 grupper. Har vi nået det så? Ja. I ved alle sammen, hvad det drejer sig om. Det er Rasmussen. Som jeg fornemmer det, og som I giver udtryk for, så er der en afviger her, og det er Rasmussen. Kursus, og det vil sige, det er mig og min hjælpere, har fundet dem, der er her, egnet til at blive jæger, hvis de gennemfører den sidste uge. Vær opmærksom på, at det, vi søger herovre, det er en flok egoister. Det er folk, der vil alle sammen. De vil hver især være den bedste, altid. Det, vi er klar over, det søger vi herovre. Og det er derfor, I sidder tilbage. I er mere eller mindre egoister alle sammen. For I vil vinde, når I er ude. Og det skal man have i sig. Men det, man så stadigvæk skal kunne, det er samarbejde. Det vil sige, nu bliver det jer, der skal arbejde. Og det vil sige, Rasmus, nu sætter du dig herop. Og det er det, der hedder den varme stol. Og det vil sige, at I nu kommer til at skyde på Rasmussen. Vi skal simpelthen have åbnet op for det, I nu går og brænder med. Jeg er nok den, der kender PB tættest. Og... Det er meget vigtigt, når vi er ude, og så også det der, som vi brugte ordet gentleman, at man også kigger efter de andre, selvom man er presset. Og så også tage sin del af byrden. Fordi vi er alle sammen op til ture og nedture. Og det er altså vigtigt, selvom man er presset, når man har en optur, at lige tage et LMG eller et eller andet. Og der synes jeg, du har været meget passiv der. Vi ser det også her i dag, når vi nu marcherer hjem, ikke? Altså, han løber fandme næsten de der 50 km. Bare op i røven på, hvem var det? Nej, Bart. Hey. Altså i stedet for måske at gå ned og trække ned, hvor Molke Let er, eller ned, hvor Hansen er, og hvor jeg er, så hægter man sig lige fast i rygsækken foran, og så derudad. For mig der er det overordnet, det er simpelthen, at jeg tror ikke, jeg kan stole på dig. Det tror jeg ikke, jeg kan. Og det mener jeg ikke, at man kan acceptere, hvis man skal... hoppe ud fra 10 km højde, eller man skal indsætte sig noget AT-arbejde med skarpt i MP'en. Nu vil jeg nok bryde ind og sige, at nu slutter vi det her, hvor jeg sidder her.
Og det vil sige, at I kan gøre lige, hvad det passer jer. Men arbejde videre med det. Og det vigtigste for jer seks, der sidder her, giv ham mulighed for at komme ind. Fordi jeg tvivler på, at hvis Rasmussen brækker ned i morgen, at I hjælper ham. Men jeg synes lige, det er en ting, jeg godt vil sige, som du vil skal vide. Altså, nu er det ikke sjovt at sidde for den her smør i hovedet. Og nu blev det sagt, at før primulunden er, at han troede ikke, at vi ville hjælpe. Altså, jeg vil bare vil sige, at jeg går ud fra alle, altså professionelle her. Altså, selvfølgelig hjælper, hvis der sker noget. Så den hjælp, den skal du nok regne med at få. Sådan at du ikke sidder og føler dig pallet ind i verden. Jeg synes, at du skal vide. Enig. Helt sikkert. Men du er dygtig bagud. Ja, jeg er ude i terrænet. Jeg kan også se, at min fod bliver overhovedet. Du er 22 uger bagud. Du er 22 uger bagud. Ja, Årsjern, skal du afvæste til dem? Ja. Holder igen hver gang, du træder dem. Kan du sidde der? Og den har bare fundet tæsk. Hvad med her? Der er lidt her, men jeg ved ikke rigtig noget. Jeg er ikke helt klar. Du skal have alt. Ja. Jeg er opmærksom på, at der er ømhed i det. Men... Hvad med dig, Hedegaard? Fluerne, de er gået vildt, ikke? Der er en der. Jeg har nogen heroppe under. Altså, jeg er øm der på... Der! Det er, der har siddet en vabel før. Ja. Der er ikke noget nu mere. Er der ikke noget oppe under? Ja, det er det. Næste! Hvad så, Hedegaard? Hvad skal du her? Det er jeg ikke klar over. Er du ikke klar over det? Nej. Nu du kigger derop. Ja. Hvad tror du så, du skal have? Du er ikke for glad for det her, det ved jeg. Jo, jeg ved nok. Jeg skal kravle derop. Ja, det er nemlig en lille behendighedstest. Selvtillidsprøve, hvor vi ligesom får lidt stress, for at se, om man kan bevare roen. Hvor der samtidig er lidt højt nede. Her. Vi har gået kommenteret heroppe for god rigtig. Jeg går i sådan en ordentlig bevægelse. Du har fået en skinnebæk, så? Ja.
Ja, Hansen, vi har noget, vi skulle snakke om nu her, når du kommer tilbage. Jeg har snakket med de andre instruktører, så det, der sker nu, det er, at du går hurtigst muligt ned og får pakket dine ting og stiller herop igen. Fuck alt, hvad du har dernede. Jeg vil. Hansen er under dagens orienteringsløb blevet set 100 meter fra bageren i Skørping by. Efter reglerne er det hjemsendelsesgrund. Hansen, ja? Vi har talt om det før. Hvad er det, der sker, når man går ind i byen? Hvad? Hvad sker der så? Ja, så får man et ekstra træning. Så får man ekstra træning? Ja. Nej, Simonsen gjorde jeg opmærksom på specielt ting, da I startede op på ansættelsesugen. Ja. Og det var hvilket? Ja, vi formodet mistanke med kontakt med civilpersoner og lignende. Som jeg sagde til dig sidste gang. Når vi snupper dig ind midt i byen, 100 meter fra bageren og lige midt i byen, har vi så grund til, at der er en formodet mistanke? Ja, det kan jeg godt se. Men hvis jeg Hvad skal jeg så gøre nu, Hansen? Spørg bageren. Spørg bageren? Hvis du mener, at jeg har været inde i bæren. Jeg mener ikke, du har været inde i bæren. Men jeg ved, du har været inde midt i byen. Ja vel. Og jeg er i tvivl om, at du har snydt. Det har jeg ikke, formelt eller andet. Giv mig to gode grunde til, at jeg ikke skal sende dig hjem nu. Jeg vil jæger, og du kan bruge mig. Og jeg gør en indsats. Men du har lige lavet en brist i det tillidsforhold, der skulle være. Når jeg har sagt til dig, at du ikke skal være i byen, så var du i byen. Så vi mangler stadigvæk ikke et godt argument på, at du er her. I morgen. Og jeg så får et argument på det. Du vil være jæger. Det er i orden. Det godtager jeg. Jeg mener ikke, jeg har bummet før. Du har ikke bummet før? Nej, det mener jeg ikke. Jeg synes, forslaget er, at næste opgave, vi kommer ud på, vel? Der viser du noget ekstraordinært. Vel? Er det i orden, Hansen? Vel? Så fisk ned og få noget ro. Vel? Og så sker det igen. Nej. Skal vi være på Midtjylland? Så nyder vi turen. Ja. Det er noget af Danmarks flotteste natur. Har du lagt mærke til? Ja, det er satan flot. Vi kunne bare nyde sådan lidt bedre omstændigheder. Det er fandme godt gået. Det er thank you.
Hvordan går det? Det går udmærket. Du er blevet lidt tom i blikket, synes jeg. Ja, men det var det, der skete i går. Jeg er dårlig samvittighed i helvede til. Har du det? Ja. Mm-hmm. Volkes dårlige samvittighed skyldes, at han har snydt. Under gårdsdagens orienteringsmars fik han et lift. Det har han indrømmet over for instruktørerne, der nu diskuterer, hvilke konsekvenser det skal få for ham. Hvis der er nogen af jer andre, der har en dårlig samvittighed, så tager I det til efterretning, hvad der sker nu. Det er jo fuldstændig tåbeligt, når vi har sagt til jer, at I kan blive sendt hjem, hvis I laver forskellige ting her. Og så laver man noget, som er aldeles tåbeligt at lave. Hvad gør det, Molke? Ja vel. Når I andre i morgen en gang, når kommer I andre hjem. I morgen en gang kommer hjem, så gennemfører vi sidste seance derhjemme. Vel at mærke, hvis I har gennemført hele ansættelsesugen tilfredsstillende, så får I udleveret jeres jægerhorn, som I skal bære det næste stykke tid. Motkelet, han har nogle ting, som han skal have afklaret inden. Det vil sige, at han får det ikke samtidig med jer. Molke har haft en masse gode ting i posen indtil nu, og det er årsagen til, at han ikke er blevet hejlet hjem nu, men de er brugt op nu. Så ét fejltrin mere, Molke. Så sidder du tilbage på Sjælland. Øl. Molkes straf bliver, at han sættes af 15 km fra flyvestationen med ordre om at gå hjem. Tidligere på dagen har han sammen med de øvrige gået 10 km hurtig mars. De seks andre bliver kørt til flyvestation Aalborg. Der skal de alle gennemføre den sidste selvtillidsprøve for at bestå denne del af aspirantkurset. Det er den anden 10.073. Sergeant Erhans, der er til at udføre tændingsprøve nummer 8. Værsgo. Det kom bare som skidt på en spæk.
Tab prøvet 16.07.65. Fra K. Hedegaard. Er monteret til at udføre selvtids på nummer 8. Værsgo. Jeg vil gerne her i dag ønske jer tillykke med det gode resultat, og så håber jeg selvfølgelig, at det fortsætter fremover. Du husker, op ad stigen, hen ad balancebommen, hatten af, op, ud af ribbe. Husk kluden, inden du hopper. Ja. Og ellers, normal procedure. Ja. Selv til de sprøver nummer. Okay? Så det er. Og det der. Herre premierløjtnant, 13.03.70, løjtnant Nikolaj Margalet, anmoder om tilladelse til at udføre selvtillidsprøve nummer 8. Værsgo. Herre premierløjtnant, 13.03.70, løjtnant Nikolaj Margalet, melder sig tilbage på selvtillidsprøve nummer 8. Godt gået, Molke. Du får lige 20 for at komme for sent. Vel? De andre har stået og ventet. Og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 8, og 9, og 10, og 11, og 12, og 13, og 14, og 15, og 16, og 17, og 18, og 19, og 20. Tak for mig, Lundand. Molde, vi har jo måttet vente på dig. Men det er fordi, at du har bevist, at du er værd at vente på. Og som jeg sagde til dine 6 kammerater, du har nu bevist, at du har viljen, du har evnen, og du har tillid til dig selv og til os. Og du er nu klar til at begynde på den egentlige jægeruddannelse. Derfor så er jeg glad for, at det her nu kan overrække dig jægermærket og bevise på, at du har gennemført jægeraspirantkursus. Hjertelig tillykke og velkommen i Jægerkorpset.